kraftedeme der. Sådan, så gør vi. Skal vi lige se Lasse Bøgelund åbne en øl med et stykke papir? Jamen, det er utroligt så hurtigt, den taber lån. Det forstår jeg simpelthen ikke. Er den bladet nu igen, eller? Ja. Og så vi ikke kan se det. Er det ikke klokken 3, det der popcorn der? Er det ikke i dag nu? Nej, på fredag. Prøv lige at vente lidt, Lasse. Jeg vil også have det med. Ro på. Sådan. Vi skal lige se. Og så. Er du klar så? Prøv lige, hvad er det, der skal til at ske her? Prøv lige at sige, hvad der skal ske, Lasse. Siger du det, Max? Jeg vil prøve. Åbne øl med et stykke papir, så Max. Er I klar? Yes. Det skal bare YouTube, det stedet her. Prøv lige igen nu. Nej, den virker ikke sådan. Det er det. Den ser på Mads til. Så er det. Ja. Sådan. Sådan. Skal vi skåle lige? Ja, skål. Ja, okay. Den kan vi godt åbne. Du kan åbne med inderkanten. Sådan der. Det er god. Nå, skål. Skål. Glædelig forskel. Det er bare totalt god 3 minutters action-packed film her.